Google virksomhedsbilleder. Jeg kan nu tilbyde at lave de nye Google virksomhedsbilleder, der er panoramabilleder, der kan lægges på nettet. Det består af mellem 3 og 30 panoramabilleder og 10 almindelige stilbilleder. Panoramabillederne vil blive samlet til ét billede, så det fylder faktisk heller ikke meget plads på din hjemmeside. Og du kan komme hele firmaet rundt fra det. Det er ligesom Google Street, så hvis du kender det, er du allerede langt af vejen. Men her er en kort introduktion til Google virksomhedsbilleder. Jeg vil lige vise en stedside, jeg har fotograferet, så vi har noget at tage udgangspunkt i. Det gode ved Googles virksomhedsbilleder, det er, når du har det på din hjemmeside, vil du få en højere rankering. Det vil sige, at din stedside vil komme meget længere frem i hierarkiet. Her ser vi, hvordan opdelingen bliver. Man får et panoramabillede indenfra, udefra, og billeder vil ligge herhen af. Samt et kort, hvor man er henne i verden. Lad os prøve at gå indenfor og kigge. Som man ser, er det store billeder, flotte detaljer, og samlet sindssygt flotte. Man panorerer ved at holde musen nede og trække rundt med musen, så drejer billedet. Man kan gå frem og tilbage igennem de forskellige panoramabilleder via piletasterne, der også viser, når der er flere muligheder, eller du kan bruge musen, den her ring, kan du se her på gulvet. Når man klikker ned og holder ringen, kommer man derhen. Men lad os starte med piletasterne. Sådan kommer man rundt, og man kan dreje hvorhen man vil. Og jeg kan også vise, at der er en god zoom-funktion, så man kan komme ind og se nogle dejlige, flotte detaljer af lysekroner og ting og sager. Hvad kunderne nu kunne være interesseret i at klikke rundt i. Der er simpelthen frit slag. Jeg går lidt hurtigt igennem, fordi nu vil jeg vise jer, hvordan man henter nogle HTML-koder. Og da det her er et hotel, så lad os gå ind på et værelse og hente noget derfra. Yep. Vi skal lige hen til sengen her, det vil vise meget godt. Vi går op i links og siger, den vil vi gerne have lige præcis det her udsnit. Enten kan man tage det som det er her. Det er den lille størrelse, man kan se, det er bredden og højden i pixels, men vi vil gerne have en andet udsnit. Vi går så ind her, der er de forskellige muligheder og siger tilpas. Og så siger vi, at det skal være 600 bred, og så skal den kun være 200 høj. Man kan lige rette det helt til, sådan så man synes, der passer det. Hernede har du koderne, så det er bare highlight den og Ctrl-C. Så er de lige klar til at komme ind på din hjemmeside. Du er velkommen til at gå ind på min hjemmeside www.reklamefotograf.eu og se mere, eller ringe til mig.